Så er vi i gang med øvelse 1 her, hvor at vi træner at blive her med mig. Og der skal være ro på, og hun skal ikke gø. Og far slukker fuldstændig, hvis man begynder at gø. Og far holder det samme tryk, det har vi lige snakket lidt om. Og det gør han jo ikke der, så derfor går Bodil lidt frem. Så det du gør, det er, at du... Kan du se, hvad hun gør? Og det derfor siger jeg, at du skal holde lige nøjagtigt sådan, at hun ikke kan noget. Du holder den samme. Du holder kun med den hånd. Men du må ikke holde hende i tryk. Du skal holde sådan, så du for eksempel kun tager fingeren op i... Du må gerne slippe med den anden hånd og holde med den der. Men du må, det du gør nu, det er, at du holder hende i tryk. Og så vender de sig til at være i tryk. Så du holder den lidt, slipper den lidt ned, men holder sådan der. Du holder hele tiden det samme på linen. Okay. Det er teknik og timing. Så nu prøver hun at tage hovedet ned, men hun kan ikke noget. Du holder det samme tryk. Fordi hvis nogen vil lægge sig ned og bare være, så er det i orden. Men det er jo ikke det, hun vil. Hun vil jo kravle over. Ikke? Mm. Så når hun bare sidder lige så fint, så sørger du for, at hun ikke er i tryk i halsbåndet. Og måske er hun en lille anelse tryk der. Ja, sådan der. Så kan du lige stille dig en lille smule tættere på hende. Og hun skal blive. Så giver du hende en god bid. Det er teknik. Nu gør hun det rigtige. Sådan der. Og du holder stadigvæk det samme tryk. Hun skal ikke kunne lægge sig ned eller noget. Det var kun, hvis hun ville være god til at lægge sig ned. Så prøv. Og du holder stadigvæk det samme. Hun skal vælge. Ja, god bid. Sådan der. Det er det, vi gerne vil have. Og så kan du give en godbid hurtigt igen, sådan så du får hende ud af det billede, fordi hun bliver låst fast i et billede, så hun siger ned med hovedet, op igen, ned med hovedet, så du egentlig holder, du lige tager hende ud af den der situation. Jeg kan have hende i kontakt nu. Det må du. Det her, det er fase 1, øvelse 1, fase 1. Hvis nu, og du ikke holder hende der, så vil det være noget med, at hun bare sad og kiggede og var i ro, og sad og kiggede på frem og tilbage, hvad der sker. Og det må hun også gerne. Bare hun er rolig. Ja. Men nu skal I jo ligesom lære at samarbejde sammen og have noget sammen. Og her står far, og han er meget våd. Han har fået bælte på. Så det her, det er øvelse 1.